Den europæiske del af NATO skal gøre mere. Det var udfaldet af Toms regeringsperiode, da han havde stafetten sidst. Så det har haft effekt. Den, den diskussion, der har været omkring 2% af BNP, er et meget godt eksempel på det. Og, og, og det er også hvad skal man sige, målbart. Her er det tydeligt, at alliancen har rykket sig herunder under Danmark, som også også kommer op over de 2%. Frank Trojan er viceadmiral og Danmarks militære repræsentant ved NATO i Bruxelles. Han har jagtet pirater og været chef for søværnet, og så har han masser af praktisk erfaring med NATO-operationer. Han har også været dansk forsvarsattaché i Washington DC, men nu sidder han i NATO-hovedkvarteret i Bruxelles, hvor han dagligt repræsenterer Danmark. I anledning af NATO's 75-års jubilæum har vi besøgt ham for at høre, hvad jobbet består af, og om hverdagen i hovedkvarteret for verdens største militæralliance. Den danske repræsentation hernede er i virkeligheden delt i to dele. Der er en politisk del, som ledes af NATO-ambassadøren. De kalder sig selv den NATO, og det er udsendte medarbejdere fra udenrigsministeriet og forsvarsministeriet. Det er en politisk del. Jeg står i spidsen for den militære del, Damirep. Og det betyder i virkeligheden den danske militære repræsentation til NATO og EU. Det kan vi måske komme tilbage til senere. Vi er 18 medarbejdere i den militære søjle. Jeg har to stedfortrædere, en stedfortræder NATO og en stedfortræder EU. Og så, og så har jeg tre teams. Et NATO team, et EU team og så et administrationsteam. Kan du kort fortælle, hvad det er jeres opgave hernede er? Altså hvad hvad, hvad består, hvad skal man sige, hvad er jeres daglige arbejdsgang hernede? Ja, altså jeg repræsenterer forsvarschefen i militærkomiteen. Forsvarschefen er til møder i militærkomiteen flere gange om året. Men øh, forsvarschefen er en har rigtig mange opgaver, så derfor er det mig, der i det daglige repræsenterer ham i militærkomiteen. Øh, vi drøfter mange forskellige ting. Det kan være udsendelser, det kan være nye strategier, det kan være policies, øh, NATO-dokumenter. Vi giver militær råd til den politiske del af, af NATO. Det er den, den korte version. Og de øh, dygtige medarbejdere, jeg har, de er så repræsenteret i de underarbejdsgrupper til NATO's militærkomitee. Det er den helt korte version. Og du nævner selv den, den politiske repræsentation hernede. Hvordan fungerer samarbejdet mellem den civile og militære repræsentation? Er I ligestillet i arbejdet, eller hvordan? Det er to øh, parallelle organisationer, og NATO er som sagt det er en politisk ledet forsvarsalliance, ledet af generalsekretæren, og fra dansk side deltager så NATO-ambassadøren i NATO-rådet, eller North Atlantic Council, som det jo hedder i, i nato sprog det er ligesom den, den politiske del, og den militære del, som jeg nævnte, altså Militærkomiteen, øh, hvor jeg sidder på forsvarschefens vegne. Øh, I praksis og i det daglige sidder vi, når vi ikke er til møder, øh, i den samme repræsentation, bor dør om dør. Øh, jeg taler rigtig, rigtig ofte med NATO-ambassadøren, øh, og det samme gør mine folk i forhold til de medarbejdere der er i den politiske søjle, så samarbejdet er super tæt og det skal det også være, det er utrolig vigtigt, fordi de temaer vi beskæftiger os med, overordnet i hvert fald, er ofte de samme. Vi har så et andet blik for det, eller vi har, hvad skal man sige, andre hvad skal man sige, syn, ikke andre synspunkter, men vi har, vi har en anden måde at arbejde på i det jeg så, som sagt har fokus på det militære, det militære råd hvor ambassadøren jo arbejder mere i det politiske øh, niveau. Men samarbejdet er super tæt, og det er det vigtigt. Det er super vigtigt. Sådan skal det være. Du er jo, du er jo ikke kun Danmarks militære repræsentant i NATO, men også i EU. Hvilke styrker og udfordringer ser du i det europæiske forsvarssamarbejde, og hvordan adskiller det sig fra, fra NATO-samarbejdet? EU er jo, øh, hvis man kigger lidt tilbage på historien, en organisation, som startede med fokus på handel, på økonomi, Standardisering og sådan nogle ting og sager. Og det er også stadigvæk den dag i dag, det det fylder mest. Sidenhen så kom forsvarsdimensionen til. Det fylder noget, men i virkeligheden ikke så meget, som man skulle gå og tro. Hverken fokusmæssigt eller budgetmæssigt. NATO på den anden side er en organisation, der er skabt til at forsvare alliancen, det er altså en militær organisation. Så helt grundlæggende er der enormt stor forskel på de to organisationer, hvordan de er organiseret, men også beslutningsprocesser med videre. Man kan sige, sådan lidt populært sagt, at EU mangler lidt de hestekræfter, som NATO har med militære kapaciteter osv. For eksempel øh, øh, USA, Kanada er ikke en del af EU. De bibringer rigtig mange militære kapaciteter til alliancen, så der er kæmpe stor forskel på de to øh, organisationer. Men EU kan noget andet. EU er rigtig dygtig til, hvad skal man sige, sanktioner. For eksempel, kan man se i forhold til Ukraine, økonomiske sanktioner, handelssanktioner og den slags ting og sager. EU har, hvad skal man sige, en rigtig stor økonomi bag sig, og er så også i stand til at støtte militære operationer økonomisk. Så grundlæggende stor forskel på de to organisationer, men de er så altså komplementære. De arbejder tæt sammen, og vi arbejder tæt sammen i det daglige. Øh, nato hovedkvarteret er jo en, en stor arbejdsplads med repræsentanter fra, fra hele alliancen. Øh, hvorfor er det vigtigt, at alliancen har et samlet hovedkvarter her i Bruxelles? Ja, super godt spørgsmål. Øh, lad mig starte med, hvad vi ikke er her i NATO-udkvarteret. Det er ikke herfra at operationerne føres. Vi har ikke noget operationsrum her i NATO-hovedkvarteret. Operationerne føres af de militære myndigheder under hovedkvarteret. Det er jo først og fremmest at kører i spidsen for shape og de mange styrker, der er tilmeldt NATO på forskellige beredskaber osv. Så det gør vi ikke. Det, hvad vi gør her i Udkvarteret til gengæld, det er, som vi var inde på lidt tidligere, den politiske side af huset. Forberedelse af topmøderne, øh, drøfterstrategierne, hvordan skal alliancen udvikle sig over tid, den slags øh, ting og sager. Og det er jo en konsensusorganisation, NATO, det skal man forstå. Og derfor er det vigtigt, at vi er repræsenteret her hele tiden, og, og når man mødes i de forskellige forer, at man, at man er hernede permanent, kan drøfte, og, og der hvor der måtte være små uenigheder for at høvle de her uenigheder af, således at når mødet er slut, eller rækkerne er slut, så er man i stand til at fremlægge et konsolideret uh, papir, som, uh, som hvad hedder det samtlige allierede i alliancen, altså alle 32 uh, medlemmer, nu med Sverige, står bag. Og, det er noget af det, vi gør i det daglige. Så rigtig, rigtig mange møder, og rigtig mange drøftelser, og rigtig, rigtig meget papir. Ikke som har et operativt, det er der folk, der er betydeligt bedre til end os, der arbejder med. I blandt de mange NATO-allierede 32, som du sagde, så er Danmark jo et, et forholdsvis lille land. Hvad er det, vi som land kan bidrage med i NATO? Og er der noget, du måske for eksempel synes, vi gør særlig godt? Det går godt være, at vi er et lille land befolkningsmæssigt, men hvis man kigger lidt på øh, øh, udstrækningen den geografiske udstrækning, så er vi sådan set den 12. største. Grønland, Færøerne, Danmark, nærområdet. Øhm, så hvis jeg skulle pege på bare én ting, som vi kan, som kun få allierede kan, måske ud over Norge Sverige og til dels Finland, så er det arktiske kapaciteter. Vi har øh, flere hundrede års erfaring i at operere i det arktiske øh, område. Og det er der ikke ret mange andre nationer, ud over dem, vi har nævnt, og så måske også Kanada, som er i stand til. Vi har kapaciteterne til det, og vi har erfaringerne. Og, og her har vi virkelig noget at bidrage med i alliancen. Men når det så er sagt, så har Danmark historisk bidraget øh, ved alle de NATO-missioner, hvor NATO har kaldt. Fra Balkan over Irak, Afghanistan. Øh, Røde Havet, eller senest, ja, det var så ikke en NATO-operation, men, men, men counter-piracy osv. osv. Så, så, så Danmark, vi har deltaget aktivt i rigt, rigtig, mange operationer og bliver opfattet som en uh, kerneallier. Det har nogle gange haft en pris. Vi har mistet soldater uh, på den konto, men, uh, men vi har leveret, når NATO har kaldt. Krigen i Ukraine gør, at vi nu hjemme i Danmark Diskuterer forsvarets rolle mere end man har gjort i mange år. Der bliver talt meget om investeringer og indretning af fremtidens forsvar. Hvordan ser du fremtiden for forsvaret, og, og hvilke fokuspunkter mener du er væsentlige? Fremtidens forsvar, det er jo selvfølgelig et meget, meget bredt spørgsmål, og et godt spørgsmål. Jeg tror, hvad der er rigtig vigtigt i et NATO-perspektiv, er selvfølgelig, at vi fra den side fortsat bliver ved med at levere på det, der hedder NATO-styrkemål, altså det, hvad alliancen beder os om at levere. Det er fuldstændig afgørende. Og det sker jo så faktisk, mens vi optager her, er der forhandlinger, politiske forhandlinger derhjemme omkring forsvarsforlid og udmyndning af den brede ramme og den forholdsvis massive økonomi, som er tildelt forsvaret i de kommende år. Jeg har ikke noget indblik i de forlisforhandlinger, som de finder sted i øjeblikket, og det skal jeg heller ikke have. Men det er mit klare indtryk, at man fra politisk side er rigtig, rigtig meget opmærksom på, hvad det er, alliancen ønsker os konkret i form af styrkemål. Og det er et vigtigt, vigtigt skridt. Hvis vi gør det, så skal det nok gå alt sammen. Og et lille opfølgende spørgsmål. Hjælper I til med at, hvad skal man sige, kommunikere alliancens ønsker til Danmark? Er det en del af jeres opgave? Det. Absolut. Absolut. Det er noget af det, vi drøfter i de forskellige øh, forer, øh, og så videre, og arbejdsgrupper, og det er der en rigtig, rigtig tæt dialog med både Forsvarsministeriet og Forsvarskommandoen om i det daglige. Krigen, har også, altså krigen i Ukraine har også fået mange danskere til at tænke på Danmarks medlemskab af NATO. Øhm, noget, som jeg tror, mange måske har taget for i mange år. Øhm, men hvordan tror du, fremtiden ser ud for Danmark i NATO? Altså, jeg ser helt klart Danmark som en fortsat kerneallieret i, i alliancen. Uh, NATO, det er vores forsikringspolise, den virker. Uh, I de 75 år, vi har været uh, medlem af alliancen, altså fra, fra starten, uh, har der ikke været, hvad skal man sige, krige uh, mod uh, NATO. NATO er ikke som sådan. Uh, NATO-territoriet har ikke været uh, truet, eller har ikke været i krig som sådan. Og det har givet os mulighed for, at vores uh, samfund, vores lande har udviklet sig positivt i de 75 år, fordi der har været den her sikkerhedsgaranti. Og har selvfølgelig ret i, at den udenrigs- og sikkerhedspolitiske situation, den, er, den ser ikke alt for god ud med det, der sker i Ukraine. Og det går jo længere tilbage end februar 2022 i virkeligheden. Men det er mit klare indtryk, at, det hedder det opbakning fra den danske befolkning til NATO er, er stor. Og det, at vores naboer, Finland og Sverige nu også er blevet NATO-medlemmer, tror jeg også, for mange til at tænke over NATO-medlemskabet og værdien af NATO-medlemskabet. Så, så jeg tænker, at, at NATO er i min optik en, en succesfuld forsvarsalliance, og det vil den også blive ved med at være fremadrettet. Mange har tænkt om risikoen for, at USA kan trække sig ud, eller i hvert fald måske tage en, en mindre fremtrædende rolle i NATO, hvis Donald Trump bliver valgt som præsident i 2024. Hvor efterlader det NATO? Og selv hvis det ikke er tilfældet, at USA trækker sig ud, det er også en stor drastisk beslutning, som nok ikke er så sandsynlig. Hvilken rolle tror du så, at vi i Europa selv kan spille for at styrke europæisk sikkerhed? Altså for det første tænker jeg, at det er jo ikke min opgave, og jeg arbejder ikke i den politiske side af det her hus, at begynde at lave spekulationer omkring den amerikanske valgkamp, og hvad den måtte ende med. Men når, når det så er sagt, så er det klart, at øh, USA bidrager massivt med kapaciteter øh, og, og færdigheder og erfaringer og osv., som, øh, som, som er vigtig for alliancen, som den er i dag. Ingen tvivl om det. Og der er heller ingen tvivl om, at, øh, at hvad hedder det, de, de, den europæiske del af NATO skal gøre mere. Det var udfaldet af Trumps øh, regeringsperiode, da han havde stafetten øh, sidst så det har haft effekt. Den, den diskussion, der har været omkring 2% af BNP, er et meget godt eksempel på det, og, og, og det er også, hvad skal man sige, målbart. Her er det tydeligt, at alliancen har rykket sig her under Danmark, som vi også er kommet op over de 2%, så det har haft en, en vis effekt. Men for at komme lidt tilbage til mine pointer omkring styrkemålene, hvis hvert eneste NATO-land lever op til det, som alliancen kræver af dem, så hænger tingene sammen og så skal det nok øh, gå alt sammen øh, uanset øh, hvad. I år der fejrer NATO sit 75-års jubilæum og Danmark har været med fra begyndelsen. Hvis der er et budskab om NATO som du gerne vil kommunikere videre til den danske befolkning, til, til folk derhjemme, hvad skulle det så være? Ja, for det første vil jeg, vil jeg gentage fra et tidligere spørgsmål at, at, at NATO-alliancen i de sidste 75 år i min verden er en succesfuld øh, forsvarsalliance. Danmark, vi har været med fra, fra, starten, og der har selvfølgelig været det er en enkelt periode med nogle fodnoter med videre, men hvis man kigger på det lidt mere bredt, så har vi været en, og er stadigvæk en kerne i alliancen. Det er vores forsikringspolice, og den virker. Danskerne står bag, og hvis jeg skal have bare et budskab til danskerne, det er så fortsat med at støtte op om, om NATO. Det er vigtigt for vores allesammens sikkerhed. Tak fordi du lyttede med. Mit navn er Jakob Ribers. Dagens podcast er produceret for Folk og Sikkerhed af Fremfor. Vil du lære mere om dansk forsvars- og militærhistorie, så besøg forsvarshistorien.dk. Her kan du finde mange andre spændende artikler, videoer og podcasts.